stejl. Ikke for far. Godt, vi ikke skal køre om vinteren. Vinter. Åh, Det er verdens værste årstid at tage en ferie her. Ja, den der vinter. det er der mange, der gør. Det er godt skiområde. Ja, når det Ja, det er godt skiområde, men det Farligt. er lige hvis man lige rammer et bombe sne. Ja, ja. Åha. 300 meters højde. Snart er det. Og Danmark har kun 170. Men der. Så er det næsten dobbelt, August. Det er mere end når vi kommer op på toppen. Hvor er jeg på toppen? Jeg ved ikke, hvor jeg er på toppen her i Norge.